Vi skal nu til at gennemgå kapitel 12, som handler om markedsanalyse. Og hvad er så en markedsanalyse? Ja, en markedsanalyse, som der står her på skærmen, er en systematisk søgning efter informationer til at løse et konkret markedsføringsproblem. Og hvad kan et markedsføringsproblem så være? Ja, det kan være, at vi mister kunder. Det kan være, at vi har et helt nyt produkt, som vi vil have markedsført, og finde ud af, hvordan gør vi så det bedst. Det kan være masser af forskellige ting. Men endnu vigtigere er at vide, hvordan gennemfører vi den så? Nu har vi altså inde i virksomheden fundet ud af, at vi har et problem. Vi er nødt til at lave en markedsanalyse for at finde ud af, hvordan løser vi så det her problem. Og det allerførste vi gør, det er, at vi skal udvælge vores informationskilder. Informationskilder, altså det vil sige, hvordan får vi informationen, hvor får vi informationen fra. Det næste vi skal gøre, det er at udvælge vores respondenter. Hvis jeg kan finde pilen, den var der. Udvælge vores respondenter. En respondent er en person, der svarer på et spørgeskema eller deltager i en analyse. Det kalder vi altså for en respondent. Det næste vi skal have fundet ud af, det er, hvilke interviewmetoder skal vi bruge. Der er mange forskellige måder at interviewe folk på, og det er ikke ligegyldigt, hvilken en vi vælger. Vi er nødt til at tænke over omkostninger. Vi er nødt til at tænke på, hvor mange svarer så rent faktisk på vores spørgsmål. Der er mange ting, vi bliver nødt til at overveje, og alt det her kommer vi nærmere ind på, når vi kommer lidt længere frem i præsentationen. Det næste, vi skal overveje, det er så, hvilke spørgsmål vi skal stille. Der er flere forskellige typer af spørgsmål. Man kan stille åbne spørgsmål, man kan stille lukkede spørgsmål, man kan stille spørgsmål, hvor respondenten selv skal skrive et svar. Og til allerslut skal vi finde ud af, hvilken rækkefølge er det så mest logisk at stille spørgsmålene i. Som vi kan se her, så har vi altså nogle informationskilder. Informationskilder deler vi op i to, som vi kalder for interne og eksterne data. Informationskilder betyder, hvor får vi vores information fra. Altså en kilde betyder, hvor kommer informationen fra. Vi har den gule firkant, hvor der står interne data. Interne data betyder alle de data, vi har til at ligge inde i virksomheden. Alt det vi selv ved. Data betyder sådan set bare information. Men det er et andet ord. Når vi snakker om markedsanalyse, så bruger vi altså termen data om information. Vi har nogle eksterne data, som at alt den information, alt den data, der ligger uden for virksomheden. Og den eksterne data deler vi altså op igen i to grupper. Primære data, sekundære data. Primære data er data, som vi køber os til som virksomhed. Altså den data, som vi betaler for. Sekundære data er data, der ligger uden for virksomheden, men som er gratis tilgængelig for os. Eller næsten gratis. Altså for eksempel i blade hos Danmarks Statistik, i aviser og alle mulige andre steder, hvor man kan forestille sig, at vi kunne få noget data, der var værd at vide for os som virksomhed. De interne data var altså de informationer, som vi allerede har til at ligge inde i virksomheden. For eksempel kan det være, at vores regnskabsafdeling har nogle data, som der kan være relevante for os at bruge. Det kan være, at de har lavet en omsætningsstatistik. En omsætningsstatistik, der viser, hvor mange varer de forskellige har købt, hvor meget de har brugt. Altså har vi nogle stamkunder, som handler hos os igen og igen. Hvad er det for nogle nye kunder, der kommer til os? Alle sådan nogle ting kan regnskabsafdelingen vide. Det kan også være, at vi har et gammeldags kundekartotek, hvor vi simpelthen fører en statistik over alle vores kunder, hvor gamle de er, hvor bor de henne, hvor kommer de fra. Alle sådan nogle ting, som der kan være rart for os at vide, når vi skal lave en markedsanalyse. Anden information kan vi få inden fra vores salgsafdeling. Hvis vi har et hold af sælgere, som er i daglig kontakt med kunder, og det er sælgere jo som regel,
så er det rigtig godt for os, fordi de har som regel fingeren på pulsen i forhold til, hvad rører sig ude i verden. Det kan være, at de ved noget om vores konkurrenter. Det kan være, at de ved noget om nye produkter på markedet. Det kan være, at de har hørt noget fra vores eksisterende kunder. Hvad kunne de godt tænke sig? Efterspørger de noget nyt? Er de glade og tilfredse med os, som vi er allerede som virksomhed? Alt det er rart at vide, og alt det data, det ligger internt. Så det vil sige, det er altså gratis, det er let at gå til. Det er ikke noget, der tager lang tid at få fat på, så længe at regnskabsafdelingen rent faktisk har et kartotek over vores eksisterende kunder, og så længe at salgsafdelingen selvfølgelig er opmærksom på, vi skal lige, hver gang vi hører et eller andet spændende om vores konkurrenter, så skal vi gå hjem og fortælle det. Den anden form for data, det er de eksterne data. Det er de informationer, som allerede findes ude i verden, eller nogle informationer, som ikke findes endnu, som vi kan købe os til. Alt sammen for at belyse et emne, altså at give os et billede, give os noget information, give os noget data om et bestemt emne. De eksterne data deler vi altså op i 2 forskellige typer. Vi har den primære data, hvis I tænker tilbage på den der tabel med figurerne, så har vi den primære data. Den primære data er den data, som vi indsamler for at løse et bestemt problem, eller give os information om et bestemt problem. Det kan være, at vi taber markedsandele. Det kan være, at vi er klar med et nyt produkt. Det kan være mange forskellige ting. Alt det, som vi kunne tænke os at få hjælp til, få noget information, før vi kaster os ud i som virksomhed. Der findes masser af forskellige professionelle markedsanalysebureauer. Og her på skærmen ser I nu, at der er en, der hedder AIM, der er en, der hedder Gallup. Det er de 2 største, vi har i Danmark, men der findes masser af andre. Markedsanalysebureauer, de arbejder med, når de får besked fra en virksomhed om, vi vil gerne vide noget om det her problem, vi vil gerne vide noget om den her kundegruppe, hvad det nu kunne være. Så ringer man til enten AIM eller Gallup, forklarer dem, hvad er det, vi gerne vil vide, og så er det så ligesom deres job at finde ud af, hente alt det data, som der ligger ude hos de respondenter, som vi vil snakke med. Og det betaler vi så for som virksomhed. Så er der den sekundære data. Og den sekundære data, det er altså informationer, der allerede findes. Nogle informationer, der allerede er indsamlet. Måske ikke lige med os for øje, men i hvert fald nogle informationer, som ligger ude i omverdenen og er klar til at blive brugt. Og det er jo gratis, eller i hvert fald næsten gratis for os. Og det synes virksomheder som regel, det er meget rart. De her informationer kan vi altså finde i blade og magasiner, for eksempel. Det kan være, at vi skal ind og kigge ind på Danmarks Statistik. Alt afhængig af, hvad det er, at vi har lyst til at undersøge, så findes der en masse data, som allerede ligger tilgængelige for os, hvis bare vi går ud og finder dem. Når vi har besluttet os for, hvilken form for data det er, vi skal finde, hvad det er, vi vil have svar på, så skal vi til at udvælge vores respondenter. Respondenter, det er det ord, vi kalder de mennesker, der deltager i en markedsanalyse. Altså de mennesker, der svarer på vores spørgeskema, vores spørgsmål, som vi sender ud, dem kalder vi for vores respondenter. Det kommer fra det engelske respond, altså svare. Det er de mennesker, der svarer. Så husk at mærke jer ordet respondenter. Det er vigtigt i den her sammenhæng. En respondent, altså en person, der svarer på en markedsanalyse. En, der svarer på vores spørgsmål. Et andet udtryk, som vi skal lægge mærke til, når vi snakker om markedsanalyse, det er udtrykket univers. Og univers, det er det udtryk, vi bruger for alle de mennesker, der kunne være relevant at spørge. Og det er klart, vi kan ikke spørge alle. Det kan ikke nytte noget at gå ud og ringe til samtlige mennesker, eller tage ud og besøge samtlige mennesker, eller sende et brev til samtlige mennesker, der kunne være interessant at få en mening fra. Fordi det vil være så mange, at det vil vi aldrig nogensinde blive færdige med. Derfor tager vi det, som man kalder for en stikprøve. Vi tager altså et udsnit af universet,
Og det er dem, vi vælger. Vi siger, at vi spørger lige præcis det her udsnit af universet. Dem kalder vi for en stikprøve. På den her figur kan I se forskellen imellem et univers og en stikprøve. Den blå cirkel her, den symboliserer universet, altså alle de mennesker, som der kunne være relevante for os at spørge, alle de respondenter, der kunne være interessante at få svar fra. Ud fra universet, altså den blå kugle her, der vælger vi en stikprøve. Stikprøven er så markeret ved de små gule prikker, som I kan se her. I det her tilfælde har man valgt 200 respondenter ud af for eksempel 100.000. Lad os bare sige det. Så på den måde kan I se, at det går væsentligt hurtigere at vælge en stikprøve, i stedet for at spørge hele universet.